Okay. Videre. I dag der skal vi snakke om det skide populære spil, der hedder Flappy Bird. Og dårlige undskyldninger. Det tager vi senere. Men dårlige undskyldninger. Kan I ikke det? Man kommer for sent hjem, og så siger man til sin mor og far, jamen jeg væltede på vejen. Det finder de ud af. Man kan ikke snyde min mor og far. Det er fuldstændig umuligt. Det er sådan, da jeg ved, hvorfor kom du for sent hjem, du skulle være hjemme 5:30. Jamen, jeg væltede. Nej, du har ikke nogen sår. Man kan godt vælte, selvom man får sår. Man kan ikke snyde dem. Det er fuldstændig umuligt. Umulito. Okay, nu skal vi tale om Flap. Gå nu væk. Du bliver nødt til at gå væk. Ellers så slår jeg dig. Tak. Okay. Det var rigtig godt. Så nu skal vi tale om det skide populære Flappy Bird. Flappy Bird. Ja, tak for gentagelsen. Okay. Det er så populært, at alle fra min klasse, de har det. Men har I ikke lagt mærke til, hver gang der kommer et helt vildt populært spil, så kommer der alle mulige dårlige kopier, for eksempel Flybird, Clumsy Bird og alle mulige. Jeg synes, det er skide irriterende, at når man skriver Flappy Bird, så kommer der sådan 10 andre slags, så man ved ikke, hvorfor man skal vælge. Ja, jeg skal nok stoppe nu. Det lyder virkelig uhyggeligt. Og her får I så mig. Ja. Det er mig, der har lavet alle de der Flappy Bird. Og Ja, jeg har alle de der dårlige. 10 andre spil. Ja, alle de der dumme bemærkninger efter konstant. Ja. Nej, det gør du ikke, vel? Der blev mit brød lige bulet lidt op. Ej, det gør det. Okay, nej, det gjorde jeg. Ja, det er Flappy Bird der. Nej. Der er jo kommet alle de der kopier, som min kammerat lige sagde her. Ja. Så skal du være klar for skulderen. Der er kommet alle de der rigtig dårlige kopier der. Som Flybird, Happy Bird, Taco Bird. Taco Bird. Og så har I hørt om nogle rygter om, der er nogen, der er i gang med at lave Pooh Bird. Og så kender I det spil, der hedder Pooh. Ja, inde på Pooh. Sådan en lille rumvæsen, der hopper. En lille lort, man kan passe. Ja. Så prøv lige at forestille jer, den med vinger på. Ja. Så fiser den igennem de rør der. Så kunne det være fedt, hvis som rørene på toilettet. Ny rekord. Ja, 128, wow. Og så kommer der, så bliver det lidt svære levels. Altså, så kan man komme videre i levels. Level. Der var en tændstik igen. Det er lidt utroligt. Again. Den er med i alle videoer. Ja, den er med i alle videoer. Den er med i alle videoer. Alle videoer er med. Ja. Okay, alle videoer. Jeg vil lave et væddemål med jer. Den her tændstikæske, den kommer til at være med i alle videoer, at vi laver. Ole, hvad laver du? Jeg tror, vi skal sige farvel. Var det min cykel, du havde? Nej, det var ikke noget. Jeg tror faktisk, vi skal sige farvel nu. Vi skal lige finde noget på noget næste video. Ja, vi skal. Måske ved du hvad? Jeg har faktisk lavet et væddemål med dem. Ja, den her, den kommer til at være i alle videoer. Alle videoer. Så ved du hvad? Vi kommer til at slutte nu. Og den her, den får altid det sidste ord. Farvel.